Nå, Omar, hvordan nu så tænkt, det skal være? Jamen, jeg tænker bare det sædvanlige. Skinfade, og så gerne lidt på toppen. Så gerne. Du bestemmer jo. Okay. Ja. Og nu til nyhederne. En ny rapport viser, at antallet af flygtninge ankommet til Europa er steget markant i årene 2018 til 2023. De ankommer med intet andet end det tøj, de har på kroppen, og langt de fleste møder nye udfordringer i deres nye hjemlande. Vi sætter os ind i mandens bil. Væk fra familien og hjemland. Hun skriger over bilen kører. Jeg banker på ruden og vil ud. Ja. Nu hørte jeg det af radioen, og det er jo ikke for at snage, men jo, men det er det jo lidt. Men hvordan kom du egentlig hertil? Ja, hvordan var det? Ja, men det er lang tid siden. Ja, du flygtede, ikke? Ja. Jamen altså, nu var du kun et barn. Men kan du overhovedet huske det? Vi går kun om natten for ikke at blive set. Op ad bjerg og ned igen. Ikke alle klarer det. Ulvene øler, og de andres fodspor er det eneste jeg kan høre. Og kvinden der græder. Der er ikke nogen, der hjælper hende. Man glemmer ikke sådan noget, Henrik. Ja, nej, men altså, du er her jo nu, så du klarede det. Men hvor slemt kan det egentlig have været? Nå, skal vi få det klippet, eller skal vi bare snakke? Gør, hvad du vil. Endelig. Nu kommer de og henter os. Vi bliver smidt bag og kørt afsted. Ingen siger noget. Lyden af motoren larmer. Vi kommer ind i lejligheden. Ind i varmen. Hallo, Omar, er du der? Ja. Undskyld, men jeg forsvandt lige. Jamen, sker det tit? Ja, en gang imellem. Jamen, er det det med flugten, eller hvad? Ja, prøv at fortælle lidt om det. I 4 uger sidder vi i lejligheden. Vi venter, men ingen ved på hvad. Vi vil bare videre. Pludselig banker de på døren. De siger, kom. Shit, mand. Så i 4 uger sidder I. Jamen, hvor mange mennesker? 40. Jamen, hvordan i verden overlever man det? Ja. Man venter. Sover, når man kan. Spiser, altså hvis der overhovedet er mad. Man kigger bare. Og resten af tiden, der venter man. Hvad så bagefter? Bliver I hentet, eller? Vi kører væk fra lejligheden. Hen til en havn. Der er måger, vind og bølger. Vi sejler væk i en lille båd med motor på. Der er ikke nogen, der kan svømme, og bølgerne er enorme. Det er koldt. Det lyder forfærdeligt. 40 mennesker i en lille båd. Puh. Jamen, var du ikke bange? Jamen, hvad tænkte du sådan i situationen? Jeg ved det ikke, altså. Jeg kan ikke huske det. Jeg håbede bare, vi overlevede, tror jeg. Jamen, har du aldrig talt med nogen om det? Altså, nogle professionelle? Nej, og desuden så ved jeg heller ikke, hvad jeg skulle sige. Hej, mit navn er Omar. Jeg bliver ved med at huske alt fra min flugt, som jeg bare vil glemme alt om. Jamen, nu kunne det også være, at du skulle se at komme videre, ikke, Omar? Du er jo trods alt blevet voksen nu. Kom videre. Tror du virkelig, det er så let? Jamen, Omar, prøv nu at lytte. Nej, prøv du at lytte. Du skal ikke prøve at fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Jamen, jeg vil jo bare hjælpe dig. Men jeg vil ikke have din hjælp. Vi kommer i land. Endelig. Vi går i flere timer. Asylcentret tager imod os, men ingen fortæller os, hvad der nu skal ske. Vi er overladt til os selv. I flere måneder samler vi pant for at skaffe penge til falske pas. Altså, hvorfor går du overhovedet så meget op i det? Hvad rager det der med at have flygtet? Hvad? Fordi du sidder her, og uge efter uge, der ser jeg dig. Og jeg vil bare ikke være en af dem, der ser på. Jamen, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal snakke om det. Vi flyver til Paris. Vi er der i noget tid, inden vi tager toget videre til Berlin. Menneskesmugleren er der og venter på os. Han giver os togbilletter videre til København. Jamen, hvad så bagefter? Kom I frem til Danmark? Hvad tror du selv? Sorry. Vi tager toget til København. Vi fik at vide, at vi skulle gå hen til politiet i lufthavnen, og så ville vi blive sendt på asylcenter. Hvad skete der så? Må jeg have lov til at tale ud? Jamen, jeg er jo bare nysgerrig. Ja,
Vi kommer på asylcenter i Danmark, og vi er der faktisk i et par måneder. Efter det, der kom vi i plejefamilie her til byen. Her i byen? Jamen, var det ikke meget rart efterhånden at komme på plads efter så lang tid? Nej, det var ikke rart. Det er ikke det samme. Vi måtte ingenting, min bror og jeg. Altså, de var så strenge, det var som et helvede. Min bror flyttede, da han blev 18, og jeg flygtede, da jeg fyldte 16, endnu en gang. Og så flyttede jeg ind til min bror. Jamen, tror du ikke bare, at de prøvede at passe på jer med alle de der regler? Se, nu gør det igen. Du ved ikke en skid om, hvordan det hele har været. Det var som fangenskab. Jamen, rolig nu, Omar. Jeg har selv. Selv hvad? Jamen, jeg ved ikke, hvordan det er at flygte fra sit eget hjemland. Men jeg ved, hvordan det er at vokse op et sted, hvor man ikke hører hjemme. Du sidder ikke og sammenligner din trygge danske barndom med min, vel? Jeg har været igennem bjerge, og jeg ved ikke hvad. Nej, det gør jeg ikke, men vi var børn. Og jeg kender til det med at ville væk. Men det er ikke det samme jo. Nej, men følelsen, den kender jeg. Hvorfor skulle du væk? Jamen, der var meget druk og vold i min barndom. Når det blev for meget, så flygtede jeg. Men da jeg blev ældre, så flygtede jeg ligesom dig. Så du flygtede også? Nej, måske ikke helt på samme måde. Jeg kunne løbe hen til nogle af mine bekendte i nærheden. Du var jo igennem helvede. Du er Omar. Du ved godt, du kan komme her og blive klippet, ikke? Du behøver ikke altid at dele det tungen. Det ser sgu meget godt ud. Tak. Du Henrik. Tak fordi du ikke kun klipper. Det var så lidt.